Jeg hedder Mathilde. Jeg går på Nordskolen Grundtvigsvej, og jeg har lavet en lærmaske. Derfor, det er jo ikke kunne se solen. Det kan vi jo heller ikke om natten. Men de har så kunne se den om dagen. Jeg ved, at vi skal flytte de andre billeder. Så I kan komme til. Så er det i hvert fald ikke en kletcher mere. Lige nemlig, ja. Så sætter du ned, ikke? Og kigger. Ja,